Ja, der sidder jeg nede på The Good Corner nede i byen i Udomtani. The Good Corner, det er jo til salg, og vi er nødt til at finde nogle danskere, eller i hvert fald, kunne jeg godt tænke mig, det er skandinaver, der overtager The Good Corner her i Udomtani. Og når du ser den her video her, så husk at subscribe, læg en kommentar, tryk på klokken. Tak skal du have. Det er det eneste, jeg forlanger, det er, at du gør de små ting her, så vi er rigtig, rigtig glade.